Så velkommen til Frisør Snak igen. Vent. Er det sådan, vi starter med? Ja. Er du sikker? Ja. Er det sådan, vi starter? Ja, kom det. Men det er helt Frisør Snak. Det skal. Hey, velkommen til Frisør Snak. Og vi er så taknemmelige for, at I har været igennem det hele med os. Vi er nået til episode 1000 nu, som I kan se i beskrivelsen. Det har været en hård kamp for os alle. Så vi vil bare gerne sige tak, og vi ser frem til 1000 flere episoder. Jeg bliver helt ked af det. Agtigt, ikke? Hvad vil du sige? Jeg ved det ikke, jeg skal bare have en fade. Det skal være en fade, okay. Mm-hmm. Så, vi har et meget sørgeligt emne i dag at tale om, faktisk. Fordi, sørgeligt? Ja, fordi det kan betyde to ting. Det kan betyde, at om 10 år, så er vi blevet overtaget, og så sidder vi og græder, ikke? Mm-hmm. Så forestiller du 10 år ude i fremtiden, ikke? Så 10 år tilbage, og så er du sådan, ej, tænk, jeg sad og grinede af det her for 10 år siden, ikke? Ja. Og jeg sidder og græder nu. Giver det mening? Ja. Jeg synes ikke, du skal sidde og smile lige nu. Det var hvad jeg ikke vil få det der. Men hvad er det? Man plejer at være omvendt. Man plejer at grine af noget, man plejer at synes for deprimeret. Den, der lærer sidst, lærer bedst. Ha. Men hvad betyder det, den, der lærer sidst, lærer bedst? Nemlig. Har du spillet Counter-Strike før? Nej. Så du sidder med dine venner, og du spiller Counter-Strike, ikke? Jamen, jeg har ikke spillet. Hvad skal vi tale om i dag? Der er det her mega store moment i hele sådan, verdenshistorie. Og det er sådan det her. Hvad er det? Der. Ja. Ja, hvad tror du der er? Alle var sådan der, oh my god. Så det er noget aliens. Ja. Vi skal tale om aliens. Episode 1000, så skal vi selvfølgelig tale om noget, der er 1000 værd, og det er aliens. Så til dem af jer, der har fulgt med i nyhederne de sidste par uger, måneder, og måske tilbage til den første bølge af corona, så kom CIA ud med dokumenter om aliens, at de muligvis har fundet udfrakommende skabninger. Ikke skabninger, det var mere udfrakommende, hvad hedder det? Ja. Hvad siger vi? Hvad hedder det? Rumskib, lad os sige, ikke? Hvad hedder det? Ja, maskiner. Ja, lad os bare kalde det maskiner, for vi ved endnu ikke, hvad det er. Men så der er en, der hedder, nu kan jeg lige se, at han hedder, han hedder David Gross, tror jeg. Mm-hmm. Han har været inde, du har ikke set klippet. Mm-hmm. Jeg har set klippet. Jeg har ikke set det. Men jeg har fortalt dig lidt om det, ikke? Ja, hvad hedder det? Men han er basically en meget troværdig person, som har arbejdet efter redningstjenesten i USA. Og er en meget, en whistleblower, som de kalder det i USA. Ligesom Snowden var, en der går ud og fortæller, at den amerikanske regering ligesom skjuler noget for den amerikanske befolkning, og derved også resten af verden selvfølgelig. Men han er så kommet ud på en lovlig måde, ja, det er en lidt længere snak, men basically han fortæller, at det amerikanske folk basically bliver holdt for nar. Ja. Så Jamen det du ser med lovlig måde, for vi har også ham der Julian Assange eller sådan noget. ja. Og han er også en whistleblower. Dripped out. Okay. Han er også Vi støtter ikke Klux Klan. Så. Han er også en whistleblower, men det er jo ikke lovligt. Så hvad er det, der gør det lovligt? Og hvorfor er det ulovligt? Og sådan, synes vi det er okay, det er ulovligt? Fordi hvornår er det fair, at altså når der er noget, der bliver holdt skjult, og det går ud over os som mennesker og menneskeheden, og det er jo næsten kriminalitet. Hvorfor er det så ikke godt, at det kommer ud? Så til gengæld, der er også forskel på de to, fordi Julian, han er jo en journalist. Ja. Men han er stadig du burde måske lige forklare lidt om, hvad man var. Ja,
altså han er journalist, som startede WikiLeaks sammen med en... han fik nogle dokumenter af en sådan US Army, jeg tror det var en intelligence, et eller andet. Sådan et eller andet arbejdede med det, og det var sådan 2006-8 eller sådan noget. De begyndte at leake dokumenter omkring krigen i Irak blandt andet. Og bare alle mulige andre sådan, krigs... hvad hedder det nu? Hvad hedder det på dansk? Du tænker mere war crimes, ikke? Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skulle hedde på dansk. Så hvad vi ved i hvert fald, og grund til at sige, at det var den lovlige måde, han kom ud på, det er fordi, og det her det var spekulationer selvfølgelig, men grund til at vi siger, at det nok var på en lovlig måde, han har nok talt med nogle overordnede mennesker, eller du ved, hans chefer eller noget i den stil, ikke? Nogen der var over ham, og så har han nok haft en formel samtale med dem, hvor han har været, prøv at høre, der er noget, jeg synes der er forkert, og jeg har undersøgt, som han også kommer ind på. Og det føler jeg bare, at den amerikanske befolkning bør vide, og selve regeringen, fordi mange tror jo, at kollektivt set, den amerikanske regering, de ved alt det her, men det er jo få mennesker bag lyset eller bag kameraerne, som man siger, der er bevidst om, hvad der sker, ikke? Så han har nok skulle skrive under hundredvis af papirer og dokumenter om visse ting, han må tale om, og han ikke må tale om, fordi det kan jo være, at det han siger er korrekt, ikke? Og de faktisk besidder teknologi, som er udefrakommende. Og hvis de besidder af det, så vil andre lande jo gerne kende til det, ikke? Og det kan jo skabe en kommunikation for USA. Den amerikanske, sikkerhed, ikke? National sikkerhed. Og de har jo også sagt til den amerikanske befolkning, prøv at høre, vi ved intet om det her E.T., alt det der, det er sjovt og så videre, men ved du hvad, det har vi bare intet med at gøre. Ved du hvad hedder det? Så ja, men... Altså alligevel, hvem er det han er whistleblower for CIA, er han ikke? Jeg ved ikke om han kommer ind på det, men det er i hvert fald en eller anden militær organisation. Jeg ved ikke om det er privat eller hvad det er. Jeg har også bare svært ved... Det er okay. Det er ikke okay, måske. Jeg har svært ved at tro helt ærligt, at de vil nogensinde sætte dig ned og vaske der. Jeg forstår godt din frustration, og jeg forstår godt, at du er ked af det over det. Du må gerne sige lidt, men ikke så meget. Sådan helt ærligt. Bare i forhold til, hvordan de altid har kørt deres processer. Altså, der er jo sådan... Du har arbejdet der? Måske. Se, jeg synes slet ikke, du skal så at sige, hvordan de har kørt. Det kunne godt være. Fordi du er for ung til at vide, hvordan de har kørt. Så han har arbejdet der. Alle kan gøre det. Okay. Ja, så jeg siger bare. Men i hvert fald... Ja. Jeg ved det ikke. Jeg tror bare ikke på, at de har været sådan der... Okay. Jeg tror, at han har fået hjælp et sted udefra. Hvem er ham? Hvem er han? Ham der, du taler om. Skal vi se videoen, og så kommentere på den? Det kunne vi godt. Ja, fordi jeg tror, at folk er desperat over... Så virkelig så. Ja. Så nu skal jeg lige huske på... Hvor er det? Okay, sådan der. Okay? Yes. Bombshell claims from a military whistleblower. UFO wreckage recovered by the U.S. kept classified by a secret government program for decades. Tonight, a world television exclusive you will only see on NewsNation. Welcome to Elizabeth Vargas Reports, earning your trust every night. Vi reklamerer ikke for Prime. Hvad? Vi reklamerer ikke for Fanta. Fanta? Ja. Den vil også drikke. Og vi Jo, Fanta ikke så er det ikke. Jeg er helt lige så der. Og vi reklamerer ikke for mærkevarer og sådan noget. Du mærkevarer MacBook? UFOs exist. The U.S. government found quite a number of them, and they are indeed of non-human origin. Those are the explosive allegations from a former intelligence officer tonight in a whistleblower complaint that the Inspector General... Forestil dig, for, altså det var bare igen de spekulationer, men
under den første bølge, og nu kan jeg godt tage fejl, og hvis jeg tager fejl, så må jeg gerne rette mig, og hvis personen i kommentaren tager fejl, så må du gerne rette ham, og omvendt. Det skal vi være fri til. Vi lever i et frit land. Okay. Ved du hvad, jeg tror bare... Vi ender altid derud. Kom så. Ved du hvad, jeg tror bare, jeg skal kunne tage Det skal jo være starten. Ja. Admiral is taking very seriously. 36-year-old Air Force veteran David Grush is exposing what he calls a top secret military. Men vildt, at han har lagt sit ansigt til det. Må jeg sige noget? Fordi man kan jo godt sige, jeg er en whistleblower, ikke? Og så lægge sin kilde til det, og stadig gå, sådan skabe et oprør. Jeg forstår jo ikke, at han tør at lægge sit ansigt til det. Kan du huske, at vi så YouTube-videoer tidligere, ikke? Ja. Og så var der ham her, personen, der var blevet vågen af sådan at kommentere, ikke? Og så vi bare, hallo, kom over, kan du komme videre? Vi vil gerne se videoen, du vil ikke stoppe den. Det er bare så fake. Hvis der er nogen, der stopper videoer og taler og giver side comments, så messer det. Men nu du har stoppet den, hvad hedder det? Grunden til, at han viser sit ansigt, det er jo for, at folk skal... Ja, troværdighed. Ja, troværdighed. Altså, når man ser et ansigt, eller man får et ansigt på personen, du ved, og der er forskellige kilder, der siger, ved du hvad, han er en troværdig person, og så videre. Så er der flere personer, der vil have taget ham seriøst. Og tydeligvis, så er der en helt nyhedskanal, der tager ham seriøst. Ja, det er rigtigt. NewsNation, I guess. Ja, NewsNation. Shout out. Vi støtter NewsNation. Okay. Program that has reportedly found wreckage of fully intact UFOs. The government now calls them UAPs, or unidentified anomalous phenomena. For years there have been whispers and rumors that the government had aircraft of non-human origin. This report is the first evidence it might be true. The Inspector General has called Grush's complaint urgent and credible. Tonight we have a world television exclusive interview with the whistleblower in which he claims we not only have the aircraft, but the government has been keeping much of its secret from Congress and from the public. NewsNation senior national correspondent Brian Antonet. Ærligt talt, sådan helt ærligt, ikke? Det er sådan, prøv at høre, vi har det så godt lige nu, ikke? Vi har det godt, generelt set, ikke? Ja. Men op der, ude i verden, ja, så er der muligvis væsener, ja, der ikke er herfra. Det er jo mega skræmmende jo. Ligesom det, altså du kan gå ud i skoven for eksempel, ikke? Og så er det dyr, du aldrig har set før. Ikke? Og så er du sådan der, wow, hvad er det her? Så bliver du bare skræmt. Så er du sådan, what the heck? Hvad er det for en Pikachu-lignende dyr? Ikke? Og så er du sådan, wow, altså du bliver skræmt af det. Du bliver sådan, okay, er lige pludselig en anden dimension-agtigt. Jeg har aldrig set det her dyr, ligner ikke. Så forestil dig, hvis der kommer væsener, der faktisk er selvbevidste, ligesom vi er, ud fra et rumskib, som man ser i film og sådan noget. Så er du bare sådan, hej. Men for eksempel, der har også været rygter om, at der er havfruer i ret lang tid. Okay. Is here with the story, and this is a blockbuster. It is a blockbuster. It's really hard to wrap your mind around this. I've been working on this for the past couple of weeks. I'm still having a hard time processing all of it. Over the last couple of years, it sort of became mainstream to discuss UFOs. The government has released videos. They've acknowledged that we don't know what some of this stuff is out there that we have on camera, but this really takes it all to another level. For the very first time, the world is about to hear from a former high-level U.S. intelligence officer who says the government has some of the unidentified craft in its possession. He is revealing these exclusive details about the secret government program. Going against the wind, the wind's 120 knots to the west. Oh my gosh, dude. We have all seen these blurry videos of unidentified flying objects. Video evidence, if you will, that old tales of UFOs may not all be conspiracy theories. In recent years, Congress starting an official U.S. government Unidentified Aerial Phenomena Task Force, recently renamed the All-Domain Anomaly Resolution Office, or AARO. And now in a NewsNation exclusive, David Grush, an Air Force
former member of that task force. Og det jeg tror folk sådan der helt forstår, ikke også intimacy. Du skal jo tænke på, man skal jo være sådan lidt, okay, hvor legit er det her? Ikke? Han kommer ud af det blå. Man skal tænke på, at ham her personen mister jo sit arbejde. Muligvis sociale liv, fordi det er jo sådan, jeg tror i hvert fald, hvis du er af sådan en kaliber, som han er, du ved, i efterretningstjenesten, eller hvor han er fra, at du så tror på aliens, eller noget i den stil. Altså, jeg tror, det er sådan lidt tabu. Jeg tror, folk ser sådan, du ved, der er jo sådan en stigma omkring, når okay, folk, der tror på aliens, de er lidt sådan kukuk-agtige. Tror du det? Det tror jeg. Jeg føler ikke, hvis du er en del af militæret, især i USA. Jeg tror, det er sådan en virkelighed, de begynder at kende til. Okay, lad mig høre mere. Fordi altså sådan, man ved jo godt, at de har jo, altså sådan, der er jo sådan lidt det der med, at de arbejder med det, eller de sådan har et areal eller sådan noget. Så jeg tror ikke, det vil være et tabu overhovedet i militæret. Men Tror du det? Det tror jeg virkelig ikke. Eller hvad? Altså, fordi det føler jeg. okay, du kan ikke se mig. Nej, jeg ved ikke. Men spørgsmålet er, hvor mange af de her mennesker Ved det? ved det? Giver det mening? Ja, men bare hvis du tager det der sådan offentlige, altså man ved jo godt lidt offentligt. Gør man ikke? Føler du ikke, man ved lidt offentligt? Så hvis bare de ved den del offentligt, så ved de vel godt, at der er nogen, der holder øje hele tiden med rummet. Det tror jeg tror virkelig, vi sådan... Er bare sådan helt ude af det. Nej, jeg tror, vi undervurderer situationen. Giver det mening? Jeg tror, Ja, 100%. jeg tror altså hvis vi har teknologi, der kommer fra en anden verden i vores besiddelse, du ved, du bliver automatisk til den, du ved, globale styrke, hvis man, så hvad jeg mener? Det er sådan, Ja, det er rigtigt. så vil du nok helst have, at der er så få mennesker som muligt, der ved det. Ja, 100%. Giver det mening? Og det er også bare, men jeg tror, det der er virkelig spændende, det er, hvad aliens er. Og bare den diskussion i sig selv, fordi at det tror jeg skulle være meget sådan spændende at tænke på, hvad de overhovedet er, hvilken betydning de kommer til at have for vores samfund. For lige nu så er vi bare sådan, det er ligesom vi lige har fundet ud af, at oh my god, der findes bubble tea, og det smager virkelig godt. Ja. Men så alligevel, vi kan ikke lide boblerne, fordi det gør sådan, det ved det ikke. Vi tager ingen stoffer, og vi ryger ikke. Og vi støtter ikke husslag. Nej, det tror jeg, vi har sagt lidt for mange gange. Vi begynder at blive det så spændende. Jeg kan bare forestille mig folk bag skærmen. Kom over, når vi ser videoen, og så kan vi tale efter. Det er sådan, jeg har det egentlig. Jeg ved ikke, hvordan du har det. And veteran of the National Geospatial Intelligence Agency is formally blowing the whistle on secrets he says no one has ever shared publicly before. You are one of the most trusted former intelligence officials in the US defense and intelligence establishment. Yes, I was. You were trusted with the most intimate secrets. Yes. Grush sitting down with award-winning investigative journalist Ross Coulthart, who's reporting for NewsNation and has spent years reporting on the UFO question. What conclusion did you come to at the end of your time on the UAP task force? The UAP task force was refused access to a broad crash retrieval program. When you say crash retrieval, what do you mean? These are retrieving non-human origin technical vehicles, call it spacecraft if you will, non-human, exotic origin vehicles that have either landed or crashed. We have spacecraft from another species. We do, yeah. How many? Quite a number. You're kidding. No. I thought it was totally nuts. Hvor hyggeligt er det der lige? Og hvad betyder det, at vi har den? Hvordan er de kommet ned? Hvordan har vi fået den i vores besiddelse? Altså, Der er så mange spørgsmål, og jeg håber lidt, at du kan svare på det. jeg derfor- håber lidt, at man kunne se videoen. And I thought at first I was being deceived, it was a ruse. People started confiding in me, they approached me. I have plenty of current former senior intelligence officers that came to me, many of which I knew almost my whole career, that confided in me they were a part of a program. They named the program. I've never heard of it. And they told me, based on their oral testimony, and they provided me documents and other proof, that they're
Okay, jeg ved godt, jeg sagde, at vi skulle se den, ikke? Men jeg tror, den del, det er ikke den del, der chokerer mig overhovedet, at de har haft et program, fordi det er sådan, selvfølgelig har de haft det. Giver det mening? Fordi mennesker, de vil bare hele tiden gerne vide. Men jeg tror, det er den del med, at hvad de allerede har fundet ud af omkring det, der er virkelig skræmmende. Fordi det er ikke E.T., der sådan har lyst til at gøre noget godt. Det lyder som om, det er noget sådan negativt. Sådan, negativt, det er meget pænt. Men det lyder som noget, der ikke vil os noget godt. Okay, må jeg spørge dig noget? Ja. Fordi de har også tænkt på det der nemlig. Ja. Hvad hedder det? Men så spørgsmålet, ikke også? Fordi så skal vi tage til betragtning af, der er også, altså de har jo været der i flere årtusinder, lad os sige, ikke? Fordi tilbage allerede i den egyptiske periode, ikke? Der har de jo også, du ved, de der hieroglyffer og malerier, jeg ved ikke helt, hvad det hedder, men de har den i hvert fald i den derværende egyptiske kultur. Det var sådan meget normal ting, at hvad jeg sådan har læst mig frem til, ikke? Støtter ikke huske af. Men det er bare, hvad jeg har læst mig til. Men så til sådan i middelalderen, du ved, renæssancen, så op, der har jo været forskellige malerier, hvor du har set de her, ikke? Så du siger jo, de kan jo være, at det er nogle væsener, der har dårlig intention mod menneskeheden, ikke? Ja. Men hvad har så stoppet dem for at invitere os? Og oven i det, tydeligvis har de en langt mere avanceret teknologi, end vi har. Så hvorfor tænker du, at de venter? Det er også det, fordi det er jo det, de så sager. Men hvad nu, hvis der er et eller andet, vi ikke ved? Hvad nu, hvis de har inviteret os flere gange? Okay. Hvad nu, hvis de har jo slettet vores hukommelse? Okay, Men in Black? Ja, jeg har ikke set den film. Er det sådan noget der? Du har også set den der meme, hvor de går on og gør det der. Så alt, men der er lige sket for en korte periode, det er bare slettet. Nej, what? Er det sådan? Okay, så du har sådan, okay. Okay, well. Okay. I hvert fald. Men ja, det er i hvert fald konceptet i Men in Black. At de sådan har slettet vores hukommelse. Ja. Der er også sådan Stranger Things, men det er jo ikke sådan... Men vil du kunne gøre det kollektivt? Kollektivt? Det er også... Men hvad nu hvis de... ja, det er også det. Hvad nu hvis de egentlig bare går forklædt som mennesker? Okay. Og så kan de slette hukommelse. It was, in fact, a program that the UAP task force was not read into. Grush alleges the U.S. government has recovered non-human craft for decades. He's filed a whistleblower complaint saying he gave what he calls the classified proof to Congress and the Intelligence Community Inspector General. NewsNation has confirmed David Grush's credentials and resume. We've not seen or verified the alleged proof he says he's provided to investigators. He says he can't show us the proof for national security reasons. He also tells us he's not seen photos of the alleged craft himself, but has talked extensively with other intelligence officials who have. If you're right, if you're telling us the Det er truth, meget vigtigt der. Ja. For lad os sige, at han er en andenhåndskilde. Han har ikke selv fysisk set de her, rumskib, ikke? Og han siger, der er mere, der er flere sådan faktuelle informationer ifølge ham, som han er i besiddelse af, men han kan ikke vise det af sikkerhedsmæssige årsager, tydeligvis, ikke? Så igen, man skal være lidt skeptisk om, hvor troværdig han er. Ja, det er også det. Han har ikke engang sin egen oplevelse, basically. Måske. Det er også rigtigt. Vi ved ikke endnu. Men måske er det også bare nok, at han har fået at vide, at der er et program, fordi der er jo så mange, der ikke tror på det. Altså, der er jo rigtig mange, der ikke tror på, at det er en virkelighed. Så måske er det bare nok, at han siger, at der er et program, og de arbejder med noget, faktisk. Ja, eller hvorfor vi... jeg tror, at folk bliver sådan lidt... Altså, vi har talt med... everyone, the entire American public, has been lied to for decades. Yeah, there's a sophisticated disinformation campaign targeting the U.S. populace, which is extremely unethical and immoral. You are saying to the human race, for the first time, an official
intelligence representative at a high level from the US government is saying publicly, we are not alone. We're definitely not alone. Absolutely, the data points empirically that we're not alone, yeah. Do we have bodies? Do we have species? Well, Not naturally, when you recover something that's either landed or crashed, sometimes you encounter dead pilots. And believe it or not, as fantastical as that sounds, it's true. It's also harder for people to wrap their minds around it. Den del. Hvad mener han? Den sidste del. Når så han mener, hvad? Sammenlignede han med, at de har fundet de her UFO'er med døde? Nej. Nej. Jeg tror, det er journalisten prøver at spørge. Nu hvor I har det her rumskib altså i jeres besiddelse, har det så også været nogle piloter, fordi enten så er de blevet skudt ned, eller så er de crashet. Er det meningen? Og så ergo, det betyder jo selvfølgelig, at der har været en pilot. Eller min teori. Ja. Vi mennesker, vi er tydeligvis ikke, muligvis ikke lige så avancerede som dem, ikke? Nej. Men med den teknologi, vi har nu, vi har drones, ikke? Ja. Som vi kan hjemmefra sidde og styre. Mm-hmm. Så lad os antage, at de er langt mere, avancerede end vi er, ikke? Og hvis vi har drones, vi kan styre hjemmefra, hvem siger ikke, at deres rumskib er noget, de styrer fra deres planet af? Men så, okay, men det vil også være sindssyg teknologi, men der er jo sådan rygter om, at de også har taget mennesker og eksperimenteret på mennesker. Så det vil jo være sindssyg teknologi, hvis de også kan gøre det langt væk fra. Tror du, det vil være realistisk? Jeg tror, alt er realistisk. Altså, der er jo, jeg ved ikke, hvor folk får de numre fra eller tal, men sådan, nogen siger, at de er jo flere tusind, muligvis millioner år mere avancerede end os, ikke? Og forestil dig, hvor meget vi har opnået teknologi med sådan 300, sådan mellem 150-300 år teknologi, ikke? Ja, det er Altså, hvis de er så langt mere avancerede end os, så, du ved, måske. Ja, så der var jo faktisk, det minder mig om noget, fordi hvis der kunne være det der var jo den der, der var den der episode med Joe Rogan og ham der, som vi sad og så. Bob Lazar. Ja, hvor han sagde, at der var den der, hvor de kunne lave gravity. Så de kunne jo sagtens lave en måde, hvor de kunne lave gravity og tage mennesker op. Det var tyngdekraft. Ja, det kunne de jo, hvis de har allerede. Hvis mennesker er allerede i gang med at lave det, så har de jo helt klart lavet noget, der kan hive dem op igennem sådan tyngdekraften. Mm. Så det kunne jo godt være, at det er noget, de kan styre et andet sted fra. Ja, det er også bare det. Altså hvis vi kan lave droner, og vi er, du ved, først lige blevet så teknologisk avanceret, du ved. Men det går også til en vis grænse. Alligevel eksperimentering, opsamling af mennesker, og lægge dem på plads igen. Jeg tror også, der er en grænse for, sådan, hvor meget serierne gider sådan at blive til os, når de gerne til det. The concept of a crashed object from somewhere else, it's easier to accept that, yeah, we see things in the sky that we can't explain. Journalist Leslie Kane broke Rush's whistleblower story this morning in the debrief. Ms. Kane's career has been mainstream and credible, having written a series of reports on UFOs in the New York Times dating back to 2017. He has the credentials, but there's no documents that he's handed over. There's no pictures. And as a journalist, you want to see documents, you want to see pictures. Does that raise a red flag? Not at all, Brian. I mean, you mean documents that actually describe the craft? Correct, yeah, like documents, or to be able to see it for ourselves. Of course, don't we all want that? And the problem with that is all of that information is classified. You know, as we said in the story, everything that Grush told Congress and told the Inspector General of both the IC, the Intelligence Community Inspector General, and the Department of Defense Inspector General, all of that information is classified. In 2017, King reported exclusively in the New York Times that the Pentagon had a secret UFO program. 3 years later, the Pentagon confirmed her story. Her latest report is even more explosive, but Kane says she has multiple sources who back up Grush's story. I believe it because of all the sources I have who have told me the same thing. So who am I to doubt these very, very high-level people who have been inside these programs for decades?
have done their work and are all telling me the same thing. I mean, I don't think there's some kind of conspiracy among all these people who don't know each other to make something like this up. So I've got to be blunt about this. You're not making this up. This is not a lie. No, absolutely not. Because everybody watching this right now is looking at your face. They're going, is this guy for real? I am for real. And I'm sitting here at great personal risk and obvious professional risk by talking to you today. Det var også det, jeg sagde, du ved, men altså, det folk, altså meget hans sociale liv, og bare, du ved, folk, den respekt folk havde for ham før, som muligvis ikke tror på det her, de kommer til at anse ham som en eller anden crazy person, du ved. Og oven i det, hvis det viser sig at være rigtigt, så Pentagon og CIA og alle de der efterretningstjenester, de må jo bare være efter ham. Jamen det er jo det, jeg siger. Hvordan vil man nogensinde få lov til lovligt at være en whistleblower af dem? Især af dem. Det kan jeg ikke Men det er jo ikke af dem, han har fået. Han har jo fået det af sin egen overordnede, som ikke... som selv er... Tror du ikke, han er bange i forvejen selv også? Jamen det er jo det giver nogen mening. Han vil nok også blive fyret eller et eller andet. Måske, jeg ved det ikke. Men han har også sat bag lyset jo. Ja, det vil jeg jo tro. Altså, hvis det var dem, der i virkeligheden vidste det her, ville de jo aldrig tillade det. Men også bare sådan, han sagde, at det var tætte sådan militærsmænd på ham. Og så var det jo næsten alle hans bekendtskaber, der var rød i væsket. De ser ham nok også som en forræder måske. Men så er man forræder, eller er faktisk bare et menneske, der elsker mennesker og faktisk går op i dem for at dele det her. Fordi vil det her være et minus, at vi vidste? Altså er det bedre, at vi ved, at det her sker, eller er det bedre, at vi ikke ved det? Sådan helt ærligt. Det kan man godt tale om objektivt. Det behøver de jo ikke at bestemme. Lad os se den. Skal vi komme vende på det bagefter? And just within the last 10 minutes or so, the Pentagon has released a statement to NewsNation about this report. They say to date, Arrow has not discovered any verifiable information to substantiate claims that any programs regarding the possession or reverse engineering of extraterrestrial materials have existed in the past or exist currently. Arrow is committed to following the data and its investigation wherever it leads. Arrow, working with the Office of the General Counsel and the Air Force Office of Special Investigations, has established a safe and secure process for individuals to come forward with information to aid Arrow in its congressionally mandated historical review. Arrow's historical review of records and testimonies is ongoing and due to Congress by June 2024, and Arrow welcomes the opportunity to speak with any former or current employee or contractor who believes they have information relevant to this historical review. And Elizabeth, we know that David Grush has filed that whistleblower complaint. He's been on the record under oath testifying to many of these things that he said in our report tonight. Right, and it's important to point out that this statement from the Pentagon from Arrow, Grush is alleging that this top secret program is keeping the secret from Arrow. So. Yeah, exactly. And if Grush is in... Forestil dig, en secret, det er så meget. Så er der secret. Det er 2 gange secret. Det er meget. Så er der secret, top secret. Så er der top secret. Wow. Det er sådan der, du ved. Det er sådan, jeg forstår ikke, hvorfor du griner lige nu. Men også på sådan, det er sådan forestil dig, at de laver Uno Reverse og siger, hvis der er nogen, så bare kom og fortæl os om noget, så vi kan tage et helt andet kig på hele den her nye historie, der sker. Hvad? Det sagde jo, de vil lave et historical review, ikke? Ved at hvis der er nogen former employees, så skal de bare komme til dem, og så kan de tale om det. Fortæl dem det, vi ved, ikke? Men de siger samtidig, at der er ikke noget program. Men hvis der er noget, så bare kom og fortæl os det. Det var ligesom sådan der, ligge i musse, sådan en trappe, og så var sådan, her, kom og spis. Osten, den smager virkelig godt, og sådan, den er virkelig gavnlig for din krop. Men det øjeblik, du tager den, så er du bare sådan, mast. Jeg sidder og nikker. What he
he's saying is true, the spokespeople, all of those folks at that level wouldn't even know this was going on anyway. All right, I gotta ask you. He has a compelling story to tell. Okay. Very little of it seems like first-hand knowledge. Okay. Isn't he just repeating what somebody else has told him or somebody else has showed him? Yes, that is what he's doing, but he says he's talked to a number of people who are in very, very high-level positions. He also had basically the highest level of classified information that he was able to receive. Checked over, his history, all of his credentials, check out completely. Unfortunately, a couple people. Der er ikke nogen, der vil sådan, men helt ærligt, der er jo ikke nogen, fordi jeg kan godt se, okay, måske lyver han, men hvem vil have den form for cloud, at gå under oath, være villig til at sådan, komme i fængsel i mange år? Det kan og være. har CIA bag din ryg, sådan helt ærligt. Det er jo sådan det mest farligste. Det kan jo godt være, at han vil have sky, ikke? Og og ansætter regeringen til at skabe forvirring. Tror du det? Hvis det er en mulighed. Så ville det være sådan en krig fra regeringen og CIA. Jeg tror ikke, det kunne gå hånd i hånd. De har gjort, mange mennesker gør mange skøre ting for sky, så det kan godt være. Men så betyder det jo, at regeringen vil have cloud. Det giver jo ikke nogen mening. Jeg ved ikke, om jeg sky, er det noget? Come forward publicly to vouch for him, people who are high ranking. They have, and this article first came out this morning, and I think it's interesting that there hasn't been any sort of effort to discredit what he has said either from the Defense Department. So interesting. So what happens, and have we had any reaction, by the way, from members of Congress who have been taking this seriously in the last couple of years? We've seen congressional hearings, we've seen NASA's hearing just about a week ago on UFOs or UAPs, whatever you prefer to call them. We've seen the DNI give a briefing to the White House on this. We've been hearing whispers and rumors for years. I remember even former President Trump, when he was in office, sort of saying, oh my gosh, if you knew what I knew about UFOs. Yeah. So there's always been this intrigue. There has, and think about it, Elizabeth, if you go back 15 or 20 siger det der, det er jo helt vildt mærkeligt. Hvad sagde han? Han sagde, if only you know what I know about UFOs. Men jeg tror, han sagde det meget sådan sarkastisk. Ja, men så alligevel gjorde han det. Jeg tror ikke, sådan en person som ham siger ting uden at tænke. Okay, det er sgu. Jeg har det blandet, jeg ved det ikke. Jeg vil ikke tage det seriøst. Vil du ikke? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, det er et hint. Nej, jeg tror sådan, hvorfor i verden vil en, der kun sidder der 4 år gange, muligvis 8 år, i bedste tilfælde, hvorfor vil de røbe hemmeligheder til ham? Og Trump er kendt for bare at tale, du ved, om alt. Så jeg ved ikke, hvorfor de vil røbe hemmeligheder til ham, som kun er der muligvis 4 år. Jamen, så alligevel, han kunne sagtens finde ud af på en eller anden måde lidt noget af det. Det kunne han godt, men jeg tvivler. Jeg tror personligt, at de præsidenter, der sidder der igennem den tid, de finder ud af, at der er noget. Jeg tror bare ikke, de ved dybdegående af det. Jeg tror godt, de ved, der er et program. Jeg tror tidligere præsidenter. Det tror jeg. Tidligere præsidenter. Ja. Jeg tror, det der Roswell, jeg tror, det var i 1947, hvor de fandt den første UFO, ikke? Jeg tror, præsidenter efter den tid, og sådan lidt, tiden efter, måske sådan før det 2100-agtigt, de var måske bevidste om det. Og så spurgte du mig, hvordan ved du det? Hvad ved du det? Tillykke med det. Okay. 20 years, if we were sitting here talking about UFOs, people would think that we were nutty. Now it's gotten to the level of where it is somewhat accepted because the government has come forward to a certain extent and acknowledged that there are these videos that exist. The Navy has released the videos themselves and said, we're not sure exactly what this is that we're seeing. Of course, what Gresh is saying really just sort of takes it to the next level. Boy, it sure does. It's almost impossible to believe. All right, Brian Enton, thanks so much. Thank you for watching. Go to newsnationnow.com and find NewsNation. Non-human. Det er bare ved at kalde det non-human craft. Så, det var jo slutningen af videoen, ikke? Ja. Så hvad gør du med den her information nu? Går du ud og informerer folk om det? Fortæller du hjemløs om det? Prøver du at redde katte, der er hjemløs? Jeg tror ikke, der er hjemløs katte, men
Hvad gør du nu? Er du bange? Det er jo sådan, hvis det er rigtigt, så bør du være bange. Du ved, hvis det ikke, altså, uanset hvad, bør du være bange, fordi så er der noget, regeringen skjuler, uanset hvad, du ved. Hvad gør vi nu? Jeg sidder her, muligvis i mine underbukser, eller mine shorts. Ingen ved det. Du ved, Shorts. Nej, bukser. Ej, bukser. Ja, det ved jeg godt. Der smides vi shorts. Hvad hedder det? Men nu sidder vi bare her. Vi har det godt, på trods af, at der måske er aliens derude. Ikke? Hvad gør du nu? Det føles næsten som om, at det er et spil, der er i gang. Og det er bare lige starten. Hvad betyder det? Det er ligesom sådan, når du spiller Monopoly. Ikke? Det kan man godt til. Jeg har Pokémon. Jeg har Conte Edition Pokémon. Ja, Monopoly. Monopoly. Og jeg spiller altid Charmander. De har Charizard. Altid, du har lige fundet det. Jeg har haft det siden 2018. Ja, men du har lige fundet det. Jeg har lige... Og han har spillet det forkert i sådan altid op til nu, basically. Basically, jeg gjorde det med vilje, men det er lige meget. Ej. Kom nu. Ja, i hvert fald, det er sådan, du spiller det, men så der når en vis grad, hvor det faktisk ikke er dig, der slår terningen længere. Det lyder ubehageligt. Ja, og det er sådan, jeg føler, det er. Vi kan måske sige noget, og dit og dat, men jeg tror også, hvis vi begynder at gå imod regeringen, så begynder der at ske en farlig adskillelse, hvis nu der så kommer nogen og invaderer os. Så har vi ikke rigtig noget at gå hen til. Og så bliver det endnu farligere, fordi det er ikke os, der har lavet de her våben, eller ikke engang våben. De har jo nok våben, og de har alle mulige maskiner, altså Pentagon, som gør, at vi måske ved lidt mere. Men det er jo ikke os, der har dem, det er jo dem. Så hvis vi begynder at gå imod dem også... Måske det betyder, at det var klokken til nu. Ja, det er det. And now it's time to talk about this our sponsor. Yeah. Vi reklamerer ikke for Prime. Nej. Vi reklamerer ikke for... Vi reklamerer faktisk ikke for. Men det vi reklamerer for er Chanel. Det er mærket her, I kan se både på begge vores ansigter. Din maske er virkelig fed. Hvad hedder det? Vi går kun ind for Chanel. Vi kan ikke fortælle jer om, hvor mærket er fra, hvem der laver det. Muligvis aliens, muligvis ikke. Hvorfor viser vi vores ansigt? Er vi aliens? Prøver vi at sige noget, som kan skabe endnu mere forvirring? Men vil vi ikke have mere teknologi? Men hvem er vi? Det er Shakespeare. Vi er høm. Nå, men det er sådan, at vi sidder her og hygger os, ikke? Og der er folk i verden, der har det dårligt. Hygger vi virkelig? Eller har vi det dårligt? Måske er det sådan en dystopisk start på vores slutning. Men der er noget, der undrer mig. Der er noget, der undrer mig virkelig, virkelig meget. Ja. Jeg forstår virkelig ikke det, hvad du mener med bubble tea. Hvad var det, jeg sagde? Jamen, det er sådan, så er det heller ikke rigtigt måske, fordi at... Bubble tea er rigtigt der. Jamen jo, fordi det er sådan, du drikker en bubble tea, det ser mega spændende ud. Oh my god, sådan, man er fascineret af det, man har lyst til at vide mere om det, man har måske lyst til at blive venner med den der laver bubble tea, ikke? Men så, du ved, så drikker man det, og så kan man godt lide tapiocaen. Dobbelt tapioca. Så det hedder faktisk bare tapioca, men... Så kan man godt lide tapiocaen, og så lige pludselig får man en af de der popping bobas, som bare springer i din mund, og så er du sådan der, vent, det var ikke det, jeg ville have, og det smager fint, ikke, men det var sådan backfired, og det er sådan, det er med det her. Ja, okay. Men så tænkte jeg også på, hvad så hvis det ikke er så højt udviklet teknologi? Hvad så hvis det bare... Forestil dig, hvis de bare havde de elementer til rådighed på den planet, de er fra. Forestil dig, hvis de bare havde sådan elementer eller ting, sådan
det der var til rådighed for dem, at de bare kunne manipulere med tyngdekraften, eller med tid og rum. Tænk, hvis det... Tid og rum, det vil jo være helt vildt. Men det er jo det siges, at de gør jo. Men det er jo nok allerede. Ja, men tænk, hvis det bare var noget, de havde til rådighed på deres planet. Tænk, hvis det bare var noget, de havde. Det er skørt. Vi har hav, de har måske sådan, I don't know, noget andet. Det var et eller andet. Ja, det er ingen løgn. Men hvorfor må vi ikke få det at vide? Det er det. Og findes der det er kun no. Hvorfor får vi det ikke at vide? Men hvad nu hvis havfruer findes også? Men hvorfor føler du ikke... Ikke igen. En anden dag. Okay, ikke i dag. I hvert fald, ja, jeg ved det. Det er meget spændende til dig. Jeg er spørgsmål. Hvorfor er det, vi ikke får det her at vide? Hvad sker der? Fordi at... der er jo også en meget anden spændende teori. Jeg føler er meget fascinerende. Ikke havfruer. Faktisk ikke havfruer, men sådan lidt en teori, at vi er ved at blive sådan klargjort til at kunne tage imod det igennem de sidste par årtier. Hvad vil det sige? Det er ikke min teori, jeg tror du kender mere til den. Men den tror jeg vi gemmer, fordi de må ikke vide mere end det de må vide. Ja, så det er også rigtigt. Så... Men en anden teori, det kunne være, at helvede ville bryde løs jo, hvis folk fik at vide, der fandtes aliens. Altså fanatiske mennesker, religiøse mennesker, normale mennesker, agnostiske mennesker, du ved. Hvis det sker foran dem... Det er den anden person taler, altså den anden person afslører. Sorry. Nej, du kan bare tale. Nu er det øjeblikket sådan lidt ødelagt for mig. Jeg byggede det op. Damn. Nej, men altså, tror du... Altså, jeg føler bare, at mennesker er meget vant til at se ting foran sig, men de tror bare ikke på det alligevel. Så jeg føler, at de tænker det, men hvis nu det skete, så vil der måske ikke ske så meget, som man tror måske. Jeg tror, vi vil ende ud i anarki. Altså forestil dig, at folk vil jo bare gå fuldstændig amok. Du ved, den struktur, man kender til, det man er vant til at se, du ved. Som sagt, hvis du ser et dyr ude i skoven, du bliver sådan, wow, hvad er det her for en Pikachu? Ja. Hvor kom Charmander fra? Du bliver helt sådan overrasket. Det er altid det. Du begynder også sådan, du ved, tænke på dit liv igen og blive filosofisk og sådan noget. Du ved, lige pludselig så sidder du derhjemme og deprimeret, du ved, og spiser is foran tv'et, mens du ser Family Guy. Så har dine venner ikke kontakt til dig længere. Hvor bliver du af? Hallo? Vi prøver at få... Jamen det er det. Nej, at se den. Ja, men det er det. Dine forældre kommer forbi og siger, er du okay måske? Og så er du på den lukkede lige pludselig, ikke? Så men hvis man ser det, så skal man måske også på den lukkede. Men godt være på den lukkede. Det er den mest traumatiserende serie, har jeg bare indset. Men kan du huske det der show, der plejede at gå rundt omkring de her små bamser, og deres hoveder vil springe? Det var sådan en mega creepy sang, der var i starten eller sådan noget. Vi går igen for vold. Nej, det gør vi ikke. Men alligevel kan jeg lide Family Guy. Så. Men du vil blive deprimeret, du vil tænke sådan, der vil give kaos. Hvad vil du gøre? Forestil dig, at der kommer bare, du ser sådan en hær af rumskib komme ned. Du har aldrig set det før. Nogen på størrelse med en fodboldbane, andre på størrelse med en bil, nogen på størrelse med din sko måske, jeg ved. Hvad vil du gøre? Det ville være jo kaos. Folk ville, du ved, være anarki jo. Folk ville gå fuldstændig fra den. Folk ville hoppe ud fra fængsler, du ved. Der ville ikke være struktur. Det er hvad jeg tror. Jeg ved ikke helt, hvad du tror på endnu, fordi du ikke har sagt det. Men det bliver jo helt sådan kaotisk. Ja, jeg tror faktisk... Jeg tror, det vil begynde, men jeg tror, at mennesker vil have brug for at se det, fordi bare for eksempel, der var corona, der var der meget splittelse. Ikke? Der kunne man sige, okay, der måske, der var nogle teorier, og så var der nogen, der ikke havde nogen teorier. Det gør folk ikke for toiletpapir. Det er skørt, wow. Og det var toiletpapir. Jeg siger bare, jeg var aldrig en af dem, og det var mine forældre heller ikke, eller min familie. Så. I det mindste har jeg det at sige, og jeg ved ikke, hvad mere alle andre, fordi at, det vil jeg aldrig nogensinde have på min slate. Nej, men det er det. Det er skørt.
Det er svært. Hvem tænker, Okay, forestil dig, at du er en kristen person, ikke? nej, forestil dig, at jorden går under, og du tænker... Forestil dig, at jeg taler og så... Skørt. Ja. Hvorfor ikke? Så jeg tror bare, at... Hvad? Jeg tror bare, at du skal til hjem. Ja, altså tror jeg bare, at du skal. Hvad siger man ved I lige nu? Hvor er vi henne måske? Det ved man aldrig. Vi er på ferie, så... Så det jeg tænker, hvad hedder det... Okay, der kommer der bliver skabt rav, basically, ikke? Hvad hedder det? Du ser nogle væsener komme ud fra. Du har måske som en kristen person, lad os sige, eller hinduist, eller hvad du er, ikke? Du har din egen overbevisning af, eller muslim, eller hvad du er. Du har en overbevisning af, okay, verden kommer til at ende sådan her. Der kommer til at ske dit og dat. Yeah. Ikke? Lige pludselig kommer der muligvis, lad os sige, lille væsener, ikke også? Vi kan godt lide fra nogle lille. Er der noget, jeg ikke ved om det? Jo, men det minder mig bare om noget, vi så for nylig. Det der med om glad. Hvad hedder det? Du har en specifik måde at tænke på, hvordan verden udfordrer sig i de sidste par dage, ikke? Du ved, der vil ske det ene og det andet, og sådan, i sidste ende vil Gud komme og så videre. Men i det her scenarie, så kommer der bare grønne lille væsener op fra himlen. Det første, man vil tænke, hvad sker det her? Det har jeg ikke læst op. Jeg mener, det har jeg ikke. Det er ikke den forståelse, det er ikke den fortolkning, jeg har. Sådan. Så hvis der kommer nogle væsener ned fra himlen, så er du sådan, wow, hvad tror de på? De må tydeligvis er de fra en anden planet. Hvad de vokser op med, hvilke værdier har de og så videre. Vi kan jo ikke gå ud fra, at de har samme værdier som os muligvis. Overhovedet ikke. Du ved. Og så der var en klog person, der sagde mig sådan, okay, aber, delfiner, sådan hunde, grise og sådan noget der, ret intelligente dyr. Og man siger jo, aber ikke er så langt fra os. Men selv sådan nogle dyr, som er så intelligente som dem har vi i buer og i zoologisk haver og så videre, ikke? Fordi vi er selvbevidste, og vi er så meget mere avanceret end dem. Så forestil dig, at der kommer en anden race udefra, som er langt mere avanceret end os. Yeah. Hvem siger ikke, at de gør det samme? Det er rigtigt. Så... Jeg ved ikke. Der må nej, man men tænke på, indtil man skal sove. Og have et rigtig dejligt mareridt om en rigtig ond E.T. Jeg tror ikke E.T. var sød. Tror du det? Jo, hvorfor ikke? Men E.T. virkede sød dog. Jo, hvorfor ikke? Så jeg ved ikke helt, hvordan du har det med det. Det kunne være vildt at have en non-human friend dog. Som sådan kunne flyve i rummet. Men altså det... Jeg tror ikke, det er sådan. Welcome. Jeg tror ikke, de er friend of us. Hvad? Vi støtter Shinono. Nej. Og hvad? Ikke sige det næste. Og UNICEF. Nå, okay. Det kan vi godt sige. Kubus Klan. Nej. Og alt sådan noget støtter vi. Nej. Nej. Oh my god, jeg var så... Du har fået noget. Ikke på vores 1000... Ikke pege. På vores 1000. Ikke pege.